Ok. Jeg kan ikke mærke det samme. En af de historier, der går igen her. Nej, igen. En af de historier, der går igen. Jeg vil så gerne blande så mange ord sammen. En af de mere dunkle historier, der foregår her på hovedgården. En af de dunkle historier, man kan høre om her på hovedgården. Det er stadigvæk nogen hovedgård, for fanden, det er en herregård. I 1836... Efter Ane har født over i grov køkkenet, det er... Vi prøver lige en gang til. Hvor er vi af henne? Vi tager lige en gang. Jeg har den. Hvor er efter hun løb? Det er vinden, det er vinden. Ja. Hvor helvede. Nej, hvad fanden er det? Lille, hvad fanden er det hedder? Hvor er det henne? Siden sidst har vi jo fået lavet en ny hjemmeside. Du kan ikke så lukke den. Jo, hvorfor lyder den ikke? Tommy! Tommy! Hjælp! Hjælp! Og nu hun mig! Hvis! Nu er det hvis overrørende. Tommy! Tommy! Hjælp! Åh, Jesus! Ej, det hedder ikke shit. Er du klar nu? Kom til herregården. Jeg vil nu fortælle jer lidt om... Nej. Kom igen. Vi er herinde. For helvede. En retssag ud af det. Så kan jeg gå den gang. Stop.